Jeg ved, du udmærker godt. Du kan klar over det til YouTube, ikke? Nej, jeg gør det! Det her er så Milas, der sidder og spiller GTA. Mm. Ah. Der står der kun at to player. Nej, det er jeg driller dig. 29. Aha. Yeah. Uh-huh. I don't know if I can. Brune kan godt følge med. Brune kan sikkert godt finde det. Ja, det er jo i virkeligheden, det her. Ja. Det er bare overhovedet ikke virkelig. Fucking hell! Du har fået pengestil!